God morgen alle sammen. Det er Jeanette Veronica her, hvilket I efterhånden nok er blevet klar over. Og ja, vi er her samlet i dag, fordi at jeg føler, at vi skal teste noget. Jeg lå i sengen i morges og tænkte, skulle vi da ikke prøve at teste den der celery juice, som skulle være noget af et mirakelmiddel mod nærmest alle sygdomme. Fordi sådan noget ligger man jo naturligvis og tænker over om morgenen, når klokken er 6:30. Og jeg har jo en juicemaskine liggende et sted i bunden af et skab, og den skal jo bare findes frem, og så skal vi bare ud og købe noget selleri. Jeg er lidt nervøs for det. Jeg har fået at vide, at det smager virkelig, virkelig dårligt, men det må jo alt sammen komme ind på en prøve. Men lad os først smutte ud og købe de der skide selleri. A few moments later. Og vi er her i fuld gang med at juice vores ikke specielt delikate selleri. Og vi finder i dette moment ud af, at et bundt ikke var nok overhovedet. Der var 2 dl, og vi skal op på 4,7 dl. Så vi må lige tage turen en gang til og juice et bundt mere. Og undskyld mig egentlig, men hvem sidder overhovedet og finder ud af, at nu skal vi lige bruge præcis 4,7,3,8 dl for at blive verdens sundeste menneske? PS. Dagens hemmelige ord er bladcelleri. Jamen, så er der kun én ting tilbage at prøve, og det er, hvordan det smager. Jeg forventer det værste, jeg har hørt det værste. Som sagt, det her, det skal man drikke om morgenen på tom mave, og så skal der gå et kvarter, før at det virker. Eller, og så skal der gå et kvarter, før at du må spise eller drikke noget andet. Det skulle være godt for så mange forskellige skavanker, sygdomme, jeg ved ikke hvad. Jeg linker en artikel nedenunder af ham der lægen, eller som jeg ikke kan huske hvad hedder, men han skulle være et eller andet sådan halvgeni-agtigt. Så I selv kan, hvis I har lyst til at gå ind og læse, hvad det her skulle være af et fucking mirakelmiddel. Altså, jeg tør næsten ikke. Jeg kan ikke lide bladcelleri i forvejen. Jeg kan leve med det i en juice, hvor der er andre ting, men du skal altså have 4,7 deciliter af det her hver dag. Og som I kunne se, så krævede det altså 2 hele bladcelleri, og så var det måske lige før, at den ikke engang var helt op på 4,7, men vi må tro på, at det er godt nok. Så skal vi bare kaste os ud i det. Holy fuck. Det smager ikke godt. Det smager af en blanding af snot og sæd, altså og selleri. Okay, men hvad folk ikke har udsat sig for i tidens løb. Fiskeolie, Møllers Tran, hvad hedder det, levertran, jeg ved ikke hvad. Det her, det må tage æren. Prøv at se, hvor lidt jeg har taget. Jeg skal have så meget mere, det kan jeg ikke overskå. Okay, vi skal have drukket det her. Altså, gør det nemmere. Gider I at sidde derude og hæppe på, fordi nu drikker jeg det her, mens at I hæpper, okay? Yeah!
det smager, det smager så dårligt. Fuck, hvor smager det dårligt. Så det, oh my god, nu er det klamt, mand. Prøv at se, hvor lidt jeg er kommet igennem. Jeg skal næsten kaste op. Jeg prøver på at tænke på alt andet end snot og sæd. Oh my goodness, jeg kan ikke lide det. Det smager så grimt, det smager så grimt, det smager så grimt. Hvis det her det ikke fortjener 8 likes og 20.000 subscribers, så ved jeg ikke, hvad det gør. Jeg ved ikke, hvorfor folk udsætter sig for sådan nogle ting. Altså, hvis at nogen kan bevise, hvis nogen har gode erfaringer, har I selv prøvet det her før? Har I nogen erfaringer med nogen? Kender I nogen et eller andet? Virker det her? Er det virkelig et mirakelmiddel? Fordi så kunne man måske leve med at pine sig selv. Altså det er værre end kinesisk tortur. Men man kunne måske leve med det, hvis at det helbreder. Altså, jeg har hørt, det skulle hjælpe både mod migræne og virkelig dårlige tarme og alt muligt til psoriasis. Og det skulle være godt for leveren og hvad hedder det, binyrerne og alt muligt. Så, men det er hver dag, venner. Og det er 20 kroner om dagen, fordi hvis du skal bruge 2 bunter. Prøv at tænke på, hvor mange goodieboxes det er om måneden faktisk. 20 kroner om dagen. Altså. Og usandsynlig høj trang til at kaste op. Okay, nu bliver vi færdige. Jeg ville ønske, jeg kunne sige, okay, men det bliver nemmere hen ad vejen. Men det gør det ikke. Jeg svæver, det smager. Jeg tænkte, okay, det kunne ikke være så slemt. Jeg har juicet før. Hvorfor skulle jeg ikke lige kunne tage noget bladcelleri og drikke det? Altså, I begriber faktisk ikke, hvor klamt det her det er. Har I selv, altså, hvis I selv har prøvet det, skriv noget under, hvad I synes om det her. For er det bare mig? Det, jeg ved, det er ikke bare mig. Jeg har set mange virkelig skræk historier om, hvordan det her smager. Og jeg kunne ikke forestille mig, at bladcelleri kunne smage så, altså, som varm snot og sæd. Altså, undskyld, altså, hvis I synes, at det er lige lovligt. Men det er sådan, jeg forestiller mig, at varm snot og sæd blander sammen smager. Og ja, man har vel en vis erfaring i det der med sæd, trods alt. Vi gjorde det! Vi gjorde det. Det er lige før, at det fortjener en dans, men jeg ved ikke, om jeg har behov for at gå ud og kaste op. Hvilket vil være dumt, fordi nu skal jeg ikke spille alt det her mirakelmiddel, der nu er kommet ned i mit korpus, og vupti tryller det om til det mest sunde, verden endnu har set. Jeg håber, at det har været sjovt at kigge med. Om et kvarter, der kan jeg love jer for, at jeg drikker verdens største kop kaffe med sødmælk i. Jeg ved ikke, om jeg gør det her igen i morgen. Hvad synes I? Er det værd at prøve? Skal vi teste ud? Skal vi lave en challenge, hvor jeg tester det her i 14 dage, og ser, om det har nogen som helst virkning på, hvordan jeg sådan har det? Er det noget, I gerne vil have, jeg gør? Fordi så gør jeg det. Vi er challenge-mesteren her på YouTube. Altså. Ja, i sundhedens tegn. Guderne skal vide, at jeg har brug for det med mine 105,8 kilo. Så. Men tak for nu. Vi ses igen næste gang. Ha' en rigtig dejlig dag. Jeg håber, I har en bedre smag i munden, end jeg har.